Vi har haft opgave 20C, hvor opgaven lyder, hvor mange procent udgør momsen. Og til det kan man bruge sin fine lommeregner, hvor man lægger alle de her tal sammen, der står uden om bananen, eller agurken er det faktisk. Og det gør vi til det. Det er det, jeg gør. 80 plus 2. Det kan jeg ikke huske. Og som I ser, giver det 400. Så sletter man her igen, og som I kan se, så er momsen 80 øre. Og de 80, dem dividerer man med 400, og så gør for 0,2. Ja, 400 de to. Og lige med 0,2, det ganger man så med 100, fordi det er 100%. Sådan. Og det giver 20. Og det er procenten. 20% er opgavens